break. Vi kører bare. Yes. Jeg fortalte jer, at NIST kom med en foreløbig rapport i 2004. Og den foreløbige rapport, der skriver NIST, at de ikke har set nogen tegn på, at sammenstyrkning af bygning 7 vil foranledige af bomber, missiler og control demolition. Hallo? Hvorfor har vi brug for at skrive det i 2004? Hvem snakker om bomber? Missiler? Og hvad betyder control demolition? Control demolition betyder kontrolleret nedrivning, og nu skal jeg se, hvad det er. Du skulle helt ned på aftalen. Hvordan hvorfor? Altså han skal kontrollere noget af mest spændende tøjtøj, fordi at det var en god sådan en kontrol nedrivning, der var forårsaget. Og så Det gælder om at holde tungen lige i munden, når der skal væltes 2 huse på én gang. Sprængningen forløb dog uden problemer i den skotske by Dundee, men måske var det med hjælp fra de højere magter. Mellem de 2 højhuse er der nemlig klippet en lille kirke ind, og den måtte ikke komme til skade. Uanset om det skete med hjælp fra oven eller ej, lykkedes det i hvert fald for nedrivningsarbejderne at vælte begge huse med 10.000 strategisk placerede sprængladninger, og samtidig kunne lave kosmetiske skader på kirken. Kirkegængerne havde dog, for en sikkerheds skyld, henlagt søndagens gudstjeneste til en anden lokal kirke. Buildings did exactly what we wanted them to do, came over nicely, perfect. Nu skal I se en video med en hollandsk nedrivningsekspert, som hed Danny Waco. Han lever ikke mere, men for en halvsnes år siden, der satte Hollands fjernsyn ham foran en computerskærm og viste ham bygning 7, som han ikke havde set før. Og han var indehaver af det største nedrivningsfirma i Europa på det tidspunkt, og var en internationalt anerkendt ekspert inden for dette specielle område. Det foregår på hollandsk, vi skal se, hvad hans reaktioner er. Men der er danske undertitler på, så hvis I ikke kan se det, så bliver I nødt til at stå. De mensen die geloven in het complot hebben het vaak over gebouw nummer 7. Dat was een wolkenkrabber van 47 verdiepingen naast de Twin Towers. Op 11 september 2001 heeft er brand gewoed, maar er is nooit een vliegtuig in gevlogen. Toch is ook dit gebouw op 11 september ingestort. Deze gebeurtenis heeft nooit veel aandacht gekregen en ook Danny Jowenko heeft er nooit van gehoord. Zijn reactie op de beelden die we laten zien is onbevangen. Zie je vanaf boven gaan? Nee, je gaat vanaf onder. Die gaat vanaf onder, ja. Toch? Ja. Ze hebben gewoon kolommen weggeblazen. Ze is nagesprongen. Dit valt anders dan het World Trade Center. Vind je niet dan? Ja, je ziet het. De onderste verdiepingen gaan eerst. Ja, en de rest staat er gewoon in. Dus dit is controlled demolition. Zeker weten. Zeker weten. Dat is nagesprongen. Dit is in opdracht gebeurd. Dat heeft een team gedaan van experts. Maar het is ook op 11 september gebeurd.
Dezelfde dag? Dezelfde dag. Dezelfde dag? Weet je dat zeker? Ja. Så er det ikke på 2. Ja, dat is zeker weten de 11e. Dat kan heel erg zijn. 7 uur nadat de World Trade Center naar beneden viel. Ja? Hebben ze hard gewerkt? Van FEMA staat dat ze niet kunnen verklaren waarom gebouw nummer 7 is ingestort. Uitgebreid bespreken we alle mogelijke oorzaken met Danny Joenko. Dat weet ik niet precies, maar het hebben Maar hij blijft erbij dat het gebouw is opgeblazen. Het is vaak werk, zonder meer. We weten heel goed wat ze doen, die jongens. De vraag is dan, is zoiets van tevoren voorbereid of kan dat op 11 september zelf nog zijn besloten en uitgevoerd? Met hoeveel man heeft u hoeveel tijd nodig om dat te doen? Dat weet ik niet precies, maar Maakt u een inschatting? ja, dan moet je wel ervaren mensen hebben, maar als je een man of 30, 40 zou hebben. Kijk, een paar met de snijbrander, de rest brengt hem aan. Andere mensen sluiten dat deadcord met die boosters aan. Dat doet allemaal precies allemaal op hetzelfde moment gaan. En weer een derde die zet het elektronische systeem erop. En dan gaat hij. Terwijl overal brand was en ook in dat gebouw was brand. Dat is niet gebeurd. Ze hebben de brand niet geblust. Dus de mensen die dat moesten doen, die moesten het doen terwijl het binnen nog brandde. Ja, dat is vreemd. Dat is vreemd. Dat vind ik ook heel vreemd. Geen verklaring voor. Nu skal I se en ganske kort video med en herre, som hedder Larry Silverstein. Han ejer World Trade Center. Det har han ikke altid gjort. Han overtog centret i slutningen af juli 2001, sådan cirka 6 uger inden terrorangrebet. Og i forbindelse med et ejerskifte, der kigger man lige på forsikringen og fornyet forsikringen. Så forsikringen blev fornyet, og man fik indført en passus om, at blev forsikret for $3,5 milliarder i tilfælde af, at centret blev ødelagt, for eksempel ved terrorangreb. Og senere, da det så blev ramt af 2 flymaskiner, der mente Mr. Silverstein, at han skulle have 7 milliarder i erstatning, fordi der jo var 2 terrorangreb. Han havde selv 14 millioner på højkant i den bil der. Det fik han ikke, men han fik, der kom en retssag, det gør der jo altid. Han fik faktisk 30% mere, end han ville have fået, hvis der kun havde været en flymaskine. Hvem var ejerne for? Hvem var ejerne for? Det var det, der hedder New York Port Authority, som faktisk var et statsligt foretagende, altså New York State ejede. Det er også dem, der ejer broerne og dokkerne og Lincoln-tunnelen. Altså det er ligesom DSB, sådan et offentligt trafikselskab. Det er helt enestående i amerikansk historie, at man sælger fra et offentligt selskab til en privatperson. Det er en helt anden ting. New York Port Authority. Den hedder noget mere end Port Authority. Det kan jeg ikke huske. Men det var formelt set var det en leasing for 99 år. Men det virkelig i praksis er det samme som et køb. Men det skulle man altså have overstået meget hurtigt på det der tidspunkt. En lille sjov ting, det var altså, at Mr. Silverstein faktisk havde, nu er anekdoter, nu ryger der lige et par minutter her, at han havde lige fået en bypass-operation, ikke? Triple bypass, så han var morfin. Han var bedøvet af morfin. Men så tog han morfinen af i et par dage, fordi han skulle slå den der kontrakt om. Og så for at kunne tænke klart. Og så var han på morfin igen. Så ligesom for at sige, hvad der var på højkant. Af en eller anden grund havde de meget travlt. En anden interessant passus i denne her kontrakt, som jo formelt set var en leasing, det var, at hvis centret blev ødelagt, så skulle Mr. Silverstein ikke betale leje af grunden i den tid, der hengik, indtil han fik opført noget nyt. Så han har ikke betalt leje af Ground Zero, indtil det her Freedom Tower blev indviet, som vi alle sammen kender sidste år. Hvad I skal se nu er et ganske kort klip fra en produktion af det, der hedder Public Broadcasting System, som lavede en indsats, der hedder America Rebuilt. Og der blev Mr. Silverstein spurgt, hvordan var det egentlig med bygning 7? Og der siger han... I remember getting a call from the fire department commander telling me that they were not sure they were going to be able to contain the fire. I said, we've had such terrible loss of life. Maybe the smartest thing to do is pull it.
And they made that decision to pull, and then we watched the building collapse. I remember getting a call from the fire department commander telling me that maybe they would not be able to contain the fire. And I said, well, we've had such a terrible loss of life. Maybe the smart thing will be just to pull it. And they made that decision to pull, and then we watched the building collapse. Det var jo Mr. Silverstein sagde på engelsk. Og to pull it i nedrivningsindustrien betyder selvfølgelig at rive møget ned. Så det var ikke så heldigt. I hvert fald fandt Mr. Silverstein anledning til at sende sin pressechef ud den næste dag med en erklæring om, at hvad Mr. Silverstein havde ment, det var, at brandchefen skulle trække sine folk tilbage. Men hvis jeg har fulgt med i engelsktimerne, så ved jeg, at det hedder to pull out. For det første. For det andet, så var der ikke nogen brandfolk, der trække tilbage. Den sidste brandmand forlod bygningen klokken 11:30. Men afgørende for det her spørgsmål, synes jeg, er det rent sproglige. Til sidst siger han, they make that decision to pull, and then we watch the building collapse. De tog beslutninger om at rive ned, og så bygningsstyrelsen sammen. Hvad sker der i Mr. Silversteins hjerne? Han er på morfin igen. Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan jeg selvfølgelig svare på. Men altså, hvad sker der i hans hjerne? Nej, det er mere det, hvad der sker under interviewet. Hvad sker, for der er han jo klar nok. Altså, hvad ser han for sit indre blik, når han siger, they made that decision to pull, så ser han bygningen styrt sammen. And then we watch the building collapse. We watch the building collapse, fordi they made that decision to pull. Så det er i min optik en klokkeren indrømmelse i 2020. Og så må det også være reageret allerede der i lang tid. Ja, det tager et stykke tid. Så nu skal vi... Jeg har lige en oplysning. Ja. Samtidig Jovenko. Ja. Han blev ringet op efter det der interview, så, ja. Ja. Og hvor han blev spurgt, om han ville stå ved sin forklaring. Ja. Og han døde kort tid efter en ene. Nej, ja, et par år efter, ja. Okay. Det er rigtigt, at han ville stå ved sin forklaring. Hvordan er han døde? Ja, han kørte ind i et træ på vej hjem fra kirke søndag formiddag på lige Vakkerborg. Og der var ingen bremsespor. Ambulancen var meget langt når hun kom. Og vi valgte selvfølgelig Hollands politi om at kigge nærmere på bilen, men det fik vi ikke noget ud af. Han siger, at det er en beslutning, men den beslutning må være taget godt stykke tid i forvejen, for man kan ikke bare lige lave en masse eksplosioner, det tager også lang tid at planlægge, og vi har været nu. Ja. Så det må være et godt stykke tid for inden den beslutning er blevet taget. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Nå, hvad har vi her? I kan nok regne ud af den hypotese, som jeg fortalte der, som jeg stillede i udsigt inden pausen. Nu hedder kontrolleret nedrivning. Og resten af aftenen skal vi faktisk beskæftige os, hvordan man sprænger hus i luften, og vi vender tilbage til tvillingetårnet derefter. Det der med at sprænge hus i luften, mine damer, det er sådan jo en drengerøvsagtig ting. Det må jo være meget undskyldt. Jeg tror ikke, der findes så mange piger, der render rundt og springer hus i luften. Så det er altså drenge, der elsker den her slags ting. Og hvis der skulle være sådan nogle blandt her, så vil jeg anbefale jer at gå ind på en hjemmeside, der hedder House Love Works. Og der står mange interessante ting. Der er blandt andet en udmærket artikel om, hvordan man how to become a blaster helt lovligt. Og så nedrivningsfirma, hvordan foregår det første, man skal gøre, det er selvfølgelig få fat på arkitekttegningerne af huset. Og så nogle moderne nedrivningsfirmaer, de bruger computerteknologi til at lave en tredimensional model af huset i bygningen, og så har de software, de kan selvfølgelig se, hvor belastningerne er, og hvor meget de forskellige ting vejer, men de kan faktisk placere sprængladninger forskellige steder i strukturen, og så gennemspille hele nedrivningssekvensen, som skal være meget, meget omhyggeligt præcist tegnet, for at få bygningen til at gøre præcis det, man vil have den til at gøre, uden at bruge for mange penge i øvrigt. Så hvis den skal falde til den ene side, så kan man gennemspille hele forløbet ved hjælp af sådan en computermodel. Men det er også i meget høj grad et spørgsmål om erfaring. Det er ikke kun et spørgsmål om matematik og beregninger. Det er faktisk en profession, som går i arv i familier, ligesom cirkusartister. Og ham der rev Rødovre ned, det var en skotte, der hed Sinclair. Jeg kan ikke huske, hvad han hed til fornavn.
Men han sad i Danmarks Radio og pralede med, at han var 4. generation af det her nedrivningsdynasti, og jeg rev mit første hus ned som 3-årig. Så de går gennem bygningen og siger, hvor meget skal den her have, og den skal måske have 4 kilo her, og så skal den have 3 kilo der, sådan noget. Og så hvis der er 2 firmaer, der har den samme opgave, så løser de den altid forskelligt. Det der med at vælte en skorsten fra et nedlagt bageri i Brande, det regner de her folk ikke for noget. Det er sådan noget typisk hjemmeværende tager sig af søndag formiddag kl. 10, og de kommer og så lægger en stang dynamit, og så falder den til den side, som det nu skal falde. Hvis I har prøvet at fælde træ, så ved I, hvordan man gør det. Men at få en større struktur til at falde ned i sin egen grundplan, det er en ingeniørmæssig bedrift, som kalder på vores største respekt. Det er kun en håndfuld kæmpe store internationale nedrivningsfirmaer, der påtager sig den slags opgave. Og det er vildt kompliceret. Og så bruger de selvfølgelig værktøjer, og det hedder sprængstoffer. Dynamit, som blev opfundet af Alfred Nobel i 1866, kunne godt bruges til traditionelle ting som beton og cement. Det var ikke dynamit, der blev brugt i Rødovre, men det var et ganske almindeligt sprængstof. Altså man bruger et hul, og så tænder man lunden, lukker loop, og så løber man sin vej. Nej, ikke helt. Men altså, det er til at overkomme. Men til stål kræves der betydeligt mere avancerede sprængstoffer. Så dem har kemikerne udviklet en hel række, vi kalder molekylære sprængstoffer, som man kan få til forskellige formål. Man kan få nogle, der er meget hurtigere, nogle, der er lidt langsomme. Man kan få nogle, der larmer helt enormt, og så kan man få nogle, der næsten ikke siger noget. Det mest populære til stål går under kodebetegnelsen RDX. Og her ser I en struktur af det her molekyle, som kemiske betegnelse af cyklotrimethylentritramid. Og jeg kan godt give et lille hurtigt kursus, hvis nogen er interesseret i at få at vide, hvorfor det her, eller forstå, hvorfor det her er særlig rabiat. Fordi det er virkelig rabiat. Det er, vi kan se forbrændingszonen forplanter sig 23 gange lydhastigheden. Så knaldet bryder simpelthen gennem lydmuren. Vi kalder det brisant sprængstof. Men det er billigt, og det er forbløffende effektivt. Her ser vi to nedrivningsarbejdere monterer sådan en stang RDX, som de kalder beam cutters, på hver sin side af den her søjle, som de skal have skåret af. Og så skal vi lige forstå, at sprængstof er et kemikalie, en kemisk reaktion, som udvikler en gas meget hurtigt. Så der kommer et meget højt tryk meget hurtigt. Så man slår ting i stykker. Et sprængstof ødelægger ting ved hjælp af tryk. Det er vold. Det er et karateslag. Så man slår den her bjælke over, og så monterer de den i en vinkel på 45 grader. I den åbenlyse hensigt, at den skal glide væk. Hvis man skar den lige over, så vil den bare sætte sig ned, så vil der ikke ske mere. Når man skærer en skråt, som kan glide af og komme ned, og hvis de har 4 sider af hinanden, så klipper de dem samtidig, så er det så det hele strukturen faktisk kan flytte sig, så den kan komme ned. Så er der nogen, der synes, at det var påfaldende. Altså på Lamp Zero, lidt under tårnet vi her, dukkede søjler op, som man skårer på den meget karakteristiske måde. Dem er der på stykker, der er ikke så markant. Det er jo helt markant. Og der har været meget diskussion om det her. Der er nogen, der siger, at det er taget meget senere i forløbet. Men der er virkelig skåret over med en skærebrænder. Det er der flere andre grunde til, at det ikke er. Men lad man lige kommentere det der med, at det skulle være for senere i forløbet. De to herrer, som står her foran, er tydeligvis brandmænd. Og der blev dræbt 338 brandmænd, da tvillingetårnene styrte sammen. Og de fik faktisk lov, de overlevende, til at gå rundt og lede efter resterne af deres døde kammerater til den 29. september, før man sætter gravkøerne ind. Så det her billede må være fra meget tidligt i forløbet, og så vil jeg i øvrigt ikke sige mere om det. Nu, før, ja. Jeg var lidt til at spørge om bygning 7, der var den konstrueret til husskib og regeringskontorer, eller hvad? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Altså, men det var regeringskontorer. Den var konstrueret til at hyre hus CIA, så var det meget logisk, at den bare skulle. Det ved jeg ikke, det ved jeg faktisk ikke. Ja, hvad siger du? Jeg mener at vide, at nede i kælderen var der en meget speciel sikring, fordi det var et lokale, der skulle kunne bruges til at huse byens byråd, altså borgmesteren og alle dem. Ja, det er faktisk ikke sandt. Nej, det var på den 23. etage, var der katastroferedskabscenter, men der var ikke nogen kælder under, altså rummet under bygningen var en transformatorstation.
fra Cornelison. Men det var specielt bygget til at kunne modstå alt muligt. Er det forkert? Det er forkert, ja. Okay. Det var en almindelig, solid stålkonstruktion. Okay, tak. Og der var ikke nogen krypter, det var der under bygning 6 og 7 og 5. Under 5 og 6, der var der kælder, der var der krypt. Der var ikke nogen kælder under bygning 7. Så de brugte krypten under bygning 6. Det er en historie helt for sig selv. Ja. Jeg har set på YouTube, at de siger, at der sker flere knald ved bygning 7. Altså før, at der sker noget. Ja, nede af formiddagen. Ja. Ja, det var der. Meget mystisk. Men altså, det er sådan en lille hypotese, men altså, den kan jeg tage, når vi er færdige, fordi efter min mening, så skulle den have været reddet kvart i 11. Men det er en anden ting. Men nu skal vi lige før vi, ja. Så jeg tænker på det spørgsmål, der stille der, hvis man nu sammenligner med krigsskibe, de er jo alle sammen bygget med en selvdestruktiv ladning på, så man kan sprænge dem i luften. Det er jo det spørgsmål gik på. Hvis du nu er bygget som noget konspirativt, ja, så kan man vælge ned, hvis man bliver nødt til at fortælle. Ja, men okay, men lad os så tage den med det samme, fordi altså, der er også mange, hvis der er nogle herrer her, der har været værnepligtige i det danske forsvar, som det hedder, så ved de, at Lillebæltsbroen og Storstrømsbroen var mineret i den kolde krigstid. Fordi hvis russerne nu gik i land på Lolland, så kunne vi lige ordne Storstrømsbroen der, og så kunne de ikke komme videre. Og hvis det var tilfældet med bygning 7, jamen så fortæl os det. Jeg er ikke sikker på, hvad med brandtilsyn eller forsikringsselskabet vil bryde sig om det. Men så fortæl os det. Okay. Nå, nu skal vi lige... Det der med sprængstofferne, nu kommer det øjeblik, som jeg annoncerede under første afdeling, var efter min mening, som er den største udfordring til evnen til at se, hvad man ser. Fordi de færreste mennesker har i virkeligheden set bygning 7. Men det, som vi skal se nu, har i virkeligheden alle sammen set tusindvis af gange. Men ser i virkeligheden, hvad der sker. Vi skal se det Nordre Tårn styrte sammen. Det er den samme skolelærer, som lavede beregninger om bygning 7, David Kjær. Han er en smadret pædagog, og i øvrigt også pensioneret. Vi skal se en sekvens af kollaps af det Nordre Tårn. Og han looper det igen og igen og igen. Og så flytter han vores opmærksomhed på forskellige aspekter af det, vi ser. Der er danske undertitler på, så det skal jeg ikke kommentere så meget på. Men kun lige én ting, fordi vi skal have fat på Newton en gang til. Newtons første lov, som jeg allerede har omtalt, siger, at et legeme bevæger sig i kraftens retning. Hvis man skubber til en barnevogn, så går barnevognen den vej. Hvis man trækker en barnevogn, så går barnevognen den vej. Ja, ikke? Tyngdekraften virker nu altså nogle gange den vej. Tyngdekraften kan aldrig nogensinde få noget til at gå den vej. Tænk over det. Fordi den officielle historie er jo, at de her 3 skyskrabere styrte sammen på grund af tyngdekraften. Jetfly og brændstof og sprængstof og alt muligt, det er ligegyldigt. En officiel forklaring, det er, at de her styrter sammen på grund af tyngdekraften, når det tidspunkt kommer. Spørgsmålet er, om det er tyngdekraften, der laver det hele. Jeg stopper den efter 3,5 minutter. Fordi der er en pointe, jeg gerne vil gennem. The starting point in science is observation. What you are seeing here is what happened in the North Tower of the World Trade Center, the second of 3 buildings to collapse on 9/11/2001. I use the word collapse, but words can be deceptive. What do you really see happening here? There's a tremendous amount of falling debris, but under the canopy of debris, do you see the rapid sequence of explosive ejections of material? Some of the jets have been clocked at over 100 miles per hour. I will call them explosions because it's hard to find other words that describe what we are seeing here. The explosions are not isolated and few. They are continuous and widespread. They move progressively down the faces of the building, keeping pace with the falling debris. Perhaps you can imagine a natural cause, but I can't. Notice that the explosions are occurring on multiple floors at once, over a wide zone, not in a floor-by-floor sequence that might be explained by pancaking collapse. Notice there are explosions far below the point of collapse. Some are isolated and focused. These are often referred to as squibs and are commonly seen in controlled demolitions. However, this is not a standard controlled demolition. The building is being progressively destroyed from the top down by waves of explosions.
creating a huge debris field. The destruction is in waves, not just in one wave. Most obvious is a rapid sequence of explosions near the visible corner of the building. But simultaneously, we can see another wave of explosions much further down the face of the building under the canopy of falling debris. Notice that both waves of explosions progress down the face of the building, nearly keeping pace with the falling debris just a few feet away. Slabs of concrete did not fall to the ground and smash to dust. There was almost no concrete in the rubble pile. Notice that the concrete is being forcefully ejected outward from the sides of the building, already pulverized to dust. Notice that embedded in the dust clouds are huge girders and entire sections of steel framing that are being hurled out of the building. The horizontal speed of some of the girders has been clocked at over 70 miles per hour. Some of these girders impaled themselves in the sides of neighboring buildings. Some landed as much as 2 football fields away from the base of the tower. What could hurl heavy girders with such force and give them such speed? Some people have suggested that the weight of the tower crushing down on the girders caused them to flex, and they sprung sideways by a spring action. But we are not seeing isolated jumping girders. We are seeing a major fraction of the mass of the building, steel, concrete, office furniture, and the remains of human beings, reduced to small pieces of rubble and fine dust, and being explosively ejected in all directions. Bone fragments are found on the roofs of adjacent buildings. The bones were not crushed in the falling mass, or they would have been trapped in the debris pile. They were pulverized along with everything else and blown out in all directions. The NIST investigators have claimed that the top section of the building above the plane impact point came down like a pile driver, crushing the undamaged lower section of the building all the way to the ground. The top section of the building is, however, noticeably absent. There is nothing above the ring of explosions except for a fountain of debris. Can you see a pile driver? Det er enorme kræfter, vi ser på spil her. Og det er vel at mærke kræfter, der kan flytte ting vandret ud. Den der svend der, er der nogen, der har gættet på vejet 20 tons. Det er nok i overkant, men lad os så sige 12-14 tons, som bliver kastet 100 meter vandret ud og borer sig ind i bygningen her på den anden side af gaden. Her er vi 200 meter fra Nordtårnet, 600 fod, og det er fragmenter af størrelsesorden 4 tons, der bliver kastet 200 meter væk. Det er kun sprængstoffer, der kan udføre dette arbejde. Og før vi forlader emnet sprængstoffer, så er det lige sådan en lille tilbagetog her til bygning 7, hen til kommuner til bagskærende i Byen, for vi kan se, hvordan sprængningerne faktisk går nedefra op. Det er en helt anden historie end tvillingetårnet. Ikke det, som Danny Waco siger, de gjorde, det er lavet på en helt anden måde. Tvillingetårnet bliver sprængt i luften fra toppen ned. Nå, men nu skal vi se på noget helt andet. Nemlig nogle observationer, som det skal vise jer nu. Vi er på Sydtårnet. Et par minutter inden den styrter sammen. Og det er sådan næsten det modsatte hjørne af der, hvor flyvemaskinen ramte. Der er det et eller andet, der vælter ud af tårnet. Og rødt. Og brygger der. Det er som om, der er meget varmt. Inde bagved. Det er amatørvideoer, det er ikke en stor kvalitet, desværre. Det falder ned ad siden. Men der er et par eksemplarer af det. Og den næste er der ikke nogen bud på. Her. Det er en anden optagelse. Så hvad ser vi her? Vi ser noget, der flyder. Det ligner flydende metal, og det er sådan hvidflydende og bliver hurtigt orange, når det kommer derned af. Denne her kan jeg godt selv lide, fordi det er som om bygningen rækker sig om et øjeblik simpelthen. Og det er på hjørnet. Det er på hjørnet, hvor det er de kraftigste søjler, der står der selvfølgelig. De er virkelig bærende. Der foregår noget på bagsiden af det. Og længere nede, det samme sted, altså det er det, vi ser ovenover. Det er det metal, som
ovenoppbygning, som falder ned der. Men i det samme hjørne kommer så nogle bursts, kalder amerikanerne det. Så er lidt umotiveret til det, som om, der foregår der pludselig der. Og det er altså et par minutter inden, at bygge 7 styrter sammen, og hele monolitten bliver svækket. Og det her er nogle observationer, som NIST anerkender. Det her billede er fra NIST-rapporten. Det siger, at det, der løb ned af sydtårnet, had an orange glow. Og det er en vigtig observation, som vi alle sammen har gjort i fællesskab, fordi det betyder, at det ikke er aluminium. Aluminium smelter ved 660 grader, afhænger lidt af legeringen, men det kan man i hvert fald sagtens opnå i en almindelig kontorbrand. Men smeltet aluminium er hvidt, eller sølvfarvet. Jeg kunne godt have sat et billede ind af smeltet aluminium, det har jeg så ikke fået gjort. Men så derfor er det ikke aluminium. Og det er ikke kobber. Der var ikke særlig meget kobber i bygningen eller noget, og det er ikke guld. Der er faktisk kun ét metal, som kan forklare den her observation, og det er jern. Problemet med den konklusion, det er, at jern smelter ved 1538 grader. Og stål deromkring også. Ikke? Så, og de temperaturer kan man aldrig nogensinde opnå ved en almindelig kontorgrad. Slut på finale. Så der er faktisk kun én kemisk reaktion, der kan forklare den her observation, og det hedder en termit. Og det er ikke seksbenet afrikansk insekt. Det er en reaktionsblanding, som blev opdaget offentliggjort af en tysk kemiker, der hed Hans Goldschmidt i 1893. Og han havde nemlig fundet ud af, at hvis man pulveriserer aluminium, meget fint lille aluminium, og pulveriseret jernoxid hedder det der Fe2O3. Hvis nogen har problemer med de her sådan en formel der, så lad os sige, det er rust. Der er mange forskellige slags jernoxid. Rust er en af dem. Så lad os bare sige, det er pulveriseret rust. Det vil virke under de her omstændigheder. Så vi blander pulveriseret aluminium og pulveriseret rust. Hvis man kan få dem til at reagere, så kommer der en kemisk reaktion, hvor der dannes aluminiumoxid og så jern, elementært jern. Og I kan se, at oxygenet, eller ild, hvad vi kalder det, er flyttet fra jern, Fe betyder jern, er flyttet fra jern over på aluminium, og så har vi fået frit jern. Men fordi reaktionen udvikler sig afsindig stor varme, så det jern, der kommer ud af det, det har en temperatur på 2500 grader Celsius. Det er altså sådan i rundetal 1000 grader over jernsmeltepunkt. Det er en meget nyttig reaktion, som kan bruges til svejsning. Det gør man ude i ødemarken. I Nordsverige og den amerikanske præge, når man lægger jernvandsskinner ud, så bruger man termitsvejsning og alle mulige andre steder. Goldsmith patenterede det i 1898, så blev det brugt første gang i 1899 til at svejse sporvejsskinner i den tyske by Essen i Ruhrområdet. Men fordi jernet har den her høje temperatur, kan det bruges til at ødelægge anden stålkonstruktioner. Panser. Så derfor har man brugt termitreaktionen militært siden 1. verdenskrig faktisk. Torpedoer og granater. Så torpedoer, de brænder sig simpelthen gennem skibssiderne. Og de der cavebusters, som kan gå gennem 5 meters beton, det er heller ikke sprængstof, for det er en termitreaktion. Så vi skal nu se, hvordan, fordi den klassiske termit, skal vi lige huske, Hans Goldsmiths termit, er ikke sprængstof. Amerikanerne kalder det incendiary. Vi har ikke noget ord for det på dansk, men det er altså noget, som ødelægger andet ved hjælp af varme. Og hvis man går ind i ordbogen, så står der brandstiftelsesmiddel. Men det er meget mildt sagt. Fordi nu skal I se, hvad termit kan udrette på en fransk bil, og så får jeg også et indtryk af, hvordan det underviser i kemi på universitetet. This is thermite. It's a powdered mixture of iron oxide and aluminium, which when ignited burns at 2,500 degrees Celsius, which is very, very hot. This is a car. It's been specially chosen to be destroyed because it's old, it's white, but more importantly, because it's French. The engine block is the densest part of the car. It's basically a huge lump of metal, and well, it's very hard to build. Lucky then, the Brainiacs have plenty of thermite, especially packed into the slow-release mechanism of a garden flower pot. A big pile on the bonnet directly over the engine block should do the trick. Time to light the fuse and give this homage to French engineering the send-off it so richly deserves. The
irreversible thermite reaction begins. Within seconds, the fiery concoction eats through the rocket, spraying molten thermite into the engine beneath. The devastation continues inside until finally a torrent of white-hot liquid metal pours out of the bottom, signaling the inevitable victory for thermite. A quick check confirms a clear path of destruction through the engine. En stakkels fusion. Nu kan det være, at nogle af jer tænker, har vi ikke et problem her? Hvis Niels nu prøver på at bilde os ind, at man kan skære stålsøjler over med termit, så passer det jo ikke med det, vi lige har set her, fordi der er den urtepotten, der kommer, det går lodret ned igennem blokken. Hvordan i alverden skulle man kunne skære noget over, som i forvejen er lodret? Man må sige, det problem er selvfølgelig løst. Ellers kan man ikke bruge de granater og torpedoer. Hvad man skal gøre, det er, at man skal lukke termitten ind i et beholder, som kan tåle det selvfølgelig. Og så skal der være åbent et eller andet sted, hvor så skal man nok til at finde ud af at komme ud. Jeg skal vise jer en reklame for en lille dings, som jeg kan anbefale, hvis I har brug for at fyre sommerhuset af, mens I selv er på Gran Canaria. Eller, ja, det kan komme, for vi ved alle. Og den er ideelt til indsprocent. Og det er en meget kort reklame, så jeg vil alligevel give en idé om, hvad jeg skal se. Jeg kan nemlig sige, at den her dings monteret i vandret, og så foran står der en stålstang. Og så går der nogle ledninger ud fra den, fordi man kan starte med en mobiltelefon, hvis man har lyst til det. Og jeg skal sige, at den her reklame var på nettet en gang, den forsvandt meget hurtigt. Og vi nåede lige at fange den. Ja, sådan foregår det. Det hedder et charge cut. Der er mange tegn på, at der også er brugt termit med nedrivning af 88. En af dem er forekomsten af smeltet jern i ruinerne bagefter. Og det var der mange vidner, der har udtalt sig om. Og snakker om smeltet metal i søer, molten metal in pools og streams. Det her billede er 8 uger efter. Det var sådan, når de gravede ned i slakken der, så kom der jo nogle gange simpelthen rygtet med stål op. Eller hvis I hævde den der op tilfældigvis, så kunne det være, at der var hvidgløden i den anden ende og rygtet. Det var de rapporter, som der kom ind. Det her billede er også taget under oprydningen. Til man graver ned, så pludselig står der sådan en sø smeltet vand op. Det der er en termitreaktion, som jeg har fra laboratoriet, som jeg sætter ind for at være sikker på, at I stadig associerer i den rigtige retning. Det her billede, det er ikke nogen taget. Jeg kan ikke rigtig få mig selv til at smide det ud, fordi det må være relativt simpelt forløbet. Vi kan se, hvor langt ned de nåede. Vi kan også se, hvordan man skærer stålsøjler over, når man gør det på civiliseret vis. Men hvad foregår der herinde? Det ligner simpelthen en højre fra min barndoms geografibøger. Og så læg mærke til den røg, som vi kommer til at se på alle de her billeder, den er hvid. Det er en pointe, som vi kommer til senere, den hvide røg, som vi ser overalt. Det her er også et udtryk for, at der var et eller andet, som var helt mærkeligt i Ground Zero. Det var nemlig NASA, som jo er en anden kendt amerikansk videnskabelig institution, som tog en flyvemaskine og fløj over Ground Zero med et infrarødt følsomt kamera ombord. Og en infrarødt følsomt kamera kan måle temperaturen i overfladen. Så det den har tegnet her, det er ikke et geografisk kort, det er et termisk kort over, hvad temperaturen var på det her tidspunkt. Og det er den 16. september, hvor vi har, det er nordtårnet, vi har her, det er sydtårnet hernede, og det er syveren heroppe. Og de farvekoder, som vi ser her, svarer til, at temperaturen der, hvor nordtårnet havde stået, var på 750 grader i overfladen. Det er meget. Temperaturen herovre under syveren var 730 grader. Og det er 5 dage efter begivenheden. Og i de mellemliggende dage havde det regnet. Specielt den 14. havde det veritabelt pløret ned. Skybrud kalder vi det. Cats and dogs på engelsk. Det er simpelthen høvlet ned med vand. Og alligevel er temperaturen her cirka 100 grader over, hvad man kan få ved en almindelig kontorgrad. Der er ligesom ikke rigtig noget. NIST vil ikke snakke om de her ting. De vil overhovedet ikke, det er ikke omtalt i nogen af de officielle rapporter.
de her ting, benægter det. Og det ser talrige åndelige beretninger. Det ser man selvfølgelig ikke efter almindelige brænde. Hvis der ryger sådan en firlinge går over på heden, så ligger der ikke smeltejern over krisestil. Det gør der ikke. Men altså, det ser man helt ugevis efter. Jeg har kaldt Ground Zero for the longest smoking gun in history. Fordi det tog dem over 3 måneder at slukke. Vi kan næsten ikke engang kalde det brænde, fordi de plørede simpelthen millioner af gallons af vand på, og det fortsatte simpelthen med at reagere under vand. Man brugte et kemisk slukningsmiddel, der hed Pyrocool, men de kunne simpelthen ikke lægge låg på det der forhold. Og officielt blev branden erklæret slukket for den 20. december. Jeg kan fortælle jer, at der skete altså ting og sager langt ind i februar. Og det her, igen siger vi den hvide rolle, det var bestemt ikke særligt sundt arbejdsmiljø at bevæge sig rundt i. Andre beviser på, at der også er blevet brugt termit under nedrivningen, for det er termitiske reaktioner, vi gætter på, der foregår her. Det er, nu skal vi se på noget af det støv, som der dannedes ved sammenstyrtningen af de 3 skyskrabere. Det her billede til højre, det er selvfølgelig Nordtårnet, der styrter sammen, kan vi se, Sydtårnet er allerede væk. Tilsammen gætter man på størrelsesorden 500.000 tons pulveriseret World Trade Center, der blev spredt ud over Manhattan, og en stor del af det selvfølgelig også i Hudsonfloden. Og i løbet af de næste dage og uger, så blev det skyllet i kloakken, det meste af det. Men der kom meget tidligt nogle rapporter, som handlede om det her støv. Blandt andet fra et privat firma, der hed The RJ Lee Group, kom der en rapport i slutningen af 2003 og 2004 i forbindelse med en forsikringssag, som Deutsche Bank havde kørt. Og det er faktisk en udmærket rapport, skal jeg sige, som de får lavet der. Og så senere året efter kom der fra United States Geological Survey en rapport i 2005. Det er en uafhængig akademisk institution, som siger nogenlunde det samme. Og så derfor, at var der en professor i Utah, som læste de her rapporter, fordi der er mange observationer i, som jeg ikke skal gå i detaljer med. Han hed Stephen E. Jones, som på grundlag af de her rapporter besluttede sig til, at vi bliver nødt til at kigge nærmere på det her støv, som man kalder det på amerikansk powder. Vi burde ikke kalde det ikke støv. Pulver, ja. Men amerikanerne kalder det støv, så vi kalder det støv. Ja, World Trade Center Dust hedder det. Så men han ville kigge nærmere på det her støv, Stephen E. Jones, han havde ikke noget. Så han sendte en efterlysning ud i offentligheden om, hvis folk, privatpersoner, lå inde med prøver af det her støv, så ville han gerne have noget af det. Og så jeg skal fortælle jer en dame, som hed Janet McKinley. Hun boede på 4. sal af hjørnet af Liberty Street og Cedar Street. Hun boede på 4. sal på det hjørne af den bygning, der ligger der. Den er jo revet ned i mellemtiden. Men hun kunne kigge over på The Plaza, og så da Sydtårnet rammede ned, der fik hun travlt med at komme væk. Hun fik tog rundt håndklæder rundt omkring hovedet, og så løb hun. Og en uge senere fik hun lov til at komme tilbage, og der så hendes lejlighed sådan der ud, så hun havde et vist oprydningsarbejde, der skulle gøres. Hun havde et kunstnerisk sind. Jeg taler om hende i datid, hun døde af en hjernesvulst for, det må være 2,5 år siden nu, som de fleste sætter i forbindelse, inklusive hende selv, sætter i forbindelse med det, hun blev eksponeret til her under den her oprydning. Men hun havde et kunstnerisk sind og var en fantastisk kvinde, så hun gemte noget af det for med henblik på at lave, og gjorde hun også nogle kunstværker med det senere. Så da Stephen E. Jones efterlyste det, så det første han fik, var faktisk fra Janet McKinley i slutningen af 2006. Og det lagde han under sit elektronmikroskop. Og nu kommer der et par elektronmikroskopbilleder, jeg skal sige, at der er ikke nogen farve, jeg må ikke blive skuffet, for der er ikke farve i elektronmikroskopbilleder. Men det her er jo World Trade Center støvet i et elektronmikroskop. Og nogle af de her partikler ser ud som sådan noget støv skal se ud. Det er pulveriseret beton. Altså de er irregulære. Men nogle af partiklerne er fuldstændig kuglerunde. Og hvis man tager en plastikpose med det her støv, som vi ser professor Jones gør her,
og så trækker en kraftig magnet langt i plastikposen, man kan også gøre det lodder, så kommer der noget med. Der kommer faktisk en hel del med. Og det er noget, der kommer med. Det er faktisk de her kugler. Og så ved I alle sammen, at hvis noget følger med en magnet, så er det fordi, det indeholder jern. Det er simpelthen jernkugler. Det skal have i hvert fald meget højt jernindhold. Den ser vi her til højre. Men hvordan kan en jernpartikel ende med at blive fuldstændig kuglerund? Det er der kun én forklaring på, nemlig hvis den tidligere i sit liv har været en væske og været op at flyve. Fordi væsker har noget, der hedder overfladespænding, som gør, at en svævende dråbe bliver automatisk rund. Det gælder, hvis I ser på tog i mikroskop, så vil I se, at alle regndråberne er fuldstændig runde. Og det samme gælder fedtpartiklerne i skummemælk. De er også alle sammen runde. Når en dråbe svæver, så bliver den rund. Så den har været op at svæve. Og så tænkte Jones straks termit, så han gik ned i sit laboratorium, eller ikke laboratorium, men kælder nogen bare et eller andet sted, fredet sted, og brændte termitten af. Det må man ikke gøre indendørs. Men der var professionelle folk til stede, og man kan købe. Man kan købe termitblandingen. Det gjorde han. Han bestilte det simpelthen på eBay. Og så det en kommerciel termit, og den brænder han sig af der. Og det sprutter og sprøjter som på den franske bil. Før vi går videre, så læg lige mærke til den sky heroppe. Det er det andet produkt for termitreaktion, det er aluminiumoxid. Læg mærke til det, den er hvid. Nå, men den køler af, denne her, og når den så er kølet af, så lægger Jones den under mikroskopet. Det er den, vi ser til venstre her. Det er fra en kommerciel termit. Og det er det billede, jeg viste før. Og der genfinder vi fra en ganske almindelig termitblanding her, der genfinder vi de samme fuldstændige runde kugler. Men hvordan kan vi være sikre på, at det er samme materiale? Ja, der skal jeg introducere jer til en teknologi, der hedder Energy Dispersive Spectroscopy, som går ud på, at vi i elektronmikroskopet kan regne elektronstrålen på et punkt, og det kan vi gøre bedre med en 10.000 del millimeter snart. Kan vi ramme et bestemt punkt med elektronstrålen, og så svarer materialet ved at sende røntgenstråling ud, og den røntgenstråling kan man analysere, og så i et såkaldt spektrum, som vi ser der, og så får man at vide, hvilke grundstoffer der er på det pågældende sted. Fe betyder jern, Ca betyder calcium, K betyder kalium, Al betyder aluminium, nej, nu kommer jeg lidt, Si står der, jeg er nærsynet, så betyder silicium, Al betyder aluminium, Mg betyder magnesium, Na betyder natrium. Og herovre fra World Trade Center støvet finder vi de samme toppe. Vi ser jern her, vi ser calcium, kalium, silicium, aluminium og magnesium. Så det er fingerprint, som viser, at det her er det samme materiale som det her fra den kommercielle termit. Så hvis der er nogle krakiler til stede, så vil jeg ikke forbigå, at der herovre er to toppe, som der ikke er her. Nemlig her er der en lille titantop. Det er maling, det er hvid maling. Alt det hvide maling, som vi ser herinde, det er titanoxid. Så der er ikke noget mærkeligt i, at der altid er noget maling på overfladen af de her partikler fra World Trade Center. S betyder svovl, og det kommer fra gips. Formlen for gips er calciumsulfat, det vil sige, at det indeholder calcium og svovl. Og mine herrer, gipsplader har de fleste af os prøvet på at save, og man kan banke søm igennem, det smadrer godt materiale. Og så er det godt til brandsikring. Det var jo sådan, at det var simpelthen forbudt at hælde brandbar